Tommy School. Django, have you always been alone? Det betyder ikke noget. Det passer mig fint, den kører en halv time hver time uge for at låse stikpakke. Så det er okay? Er det bedre? På tur i 8 af landets storkredse for at levere en række minidueller. Ja, og her vil der blandt andet blive sat spot på det tema, som fylder mest i valgkampen, netop i det pågældende. Ikke sikkert, at det bliver så rart. Book senest den 19. september på cykel-VM. En klump af biler og udstyr. I 20 år har djævlen set nærmest alle store cykelløb. Man mærker sgu, at der er en vis internationalitet for handen. Ja, det er super. Djævlen råber...